Wow! Folk er ellevilde for at komme ind i min park. Og den er ikke engang åbnet endnu. Folk skal bede om det content, the Planet Coaster content. Ladies and gentlemen, velkommen til. Jeg håber, I vil like videoen, hvis I er excited over det her content. Jesus, I larmer. I dag der skal vi prøve to ting. To ting, okay? Så det er ikke sådan en, jeg starter Planet Coaster-serien op igen. Altså, I kan like, hvis I godt kunne tænke, at jeg gjorde det, lavede en ny park hun også. Men det er mere bare sådan en, jeg skulle lige se, hvad community har lavet af sjove ting. Og der er blevet lavet en Jumanji. Jumanji, som i filmene. Ekspedition herinde. Den bliver vi simpelthen nødt til at prøve. Det ser for sindssygt ud. Men den rigtige oplevelse, vi skal prøve bagefter, det er den her, der er bag ved mig. Jeg vil ikke afsløre for meget. Men ja, der er noget højde på drengen. Men det tager vi til den tid. Jeg tænker, vi først lige skal ind og tjekke Jumanji ud. Jeg kunne godt tænke mig at highlight bare for lystelsen. Så trykker jeg der. Ja tak. Jeg vil gerne sidde på første parket som en del af oplevelsen. Så jeg kommer altså med på testturen her i Jumanji. Okay. Ej, okay, what? Det er sygt lavet, det der. Er det sådan et tandhjul? Nej, og der er slanger. Krokodiller, what? Det var sygt. Nej, der var en mumie. En flodhest. Det var sygt, det var sådan nogle stentandhjul, der så ud som om det trak det rundt. Der er endnu en alligator, eller hvad det er. Wow, det går helt amok, det her. Der er så meget content at se. Okay, vi bliver nødt til at køre den her en gang til. Er du sindssyg en mængde content? Okay, lidt forvirrende, at vi ruller rundt samtidig, fordi man kan jo ikke nå at se alt det content, der er. Biller på vejen, insekter på vejen. Wow. Okay, der er et par ting, jeg synes, der banger ved den her. Jeg vil sige, de der stentandhjul, der får det til at se ud, som om det er sådan et gammelt tempel, hvor rollercoasteren bliver trukket af sådan nogle gamle stentandhjul. Det var epic. Jeg synes, slangeplaceringen og krokodille-alligatorplaceringen var mega dope. Musikken gør bare, at man bliver sygt fanget af det. Det der, det er så godt lavet. Okay, det her det er altså også for sindssygt. Kommer man op til slangen, der er klar til at hugge der. Og at det ser bare, det ligner et gammelt tempel, det her. Det ligner et gammelt tempel. Det er fantastisk lavet. Selvfølgelig guldskeletterne der. Ej, det er virkelig, det her lider med en sindssyg coaster. Det er der bare noget til at sige. Det er noget af det bedste, jeg nogensinde har set. Det er full content. Alright. Fedt. Nummer to ting på listen, som jeg rigtig gerne vil vise jer. I kan se publikum, de står i lange baner. Den her, det var egentlig bare sådan en lidt sjov ting. Jeg har ikke engang placeret den ordentligt på jorden. Det var bare lige sådan en indskudt ting, fordi jeg var bare sådan lidt, jamen den skal vi også lige have. Men det var ikke slet ikke det, der var meningen. Fordi vi har en hovedattraktion i dag, en hovedforlystelse, okay? Og jeg tror, det er den, som dem her, de står i kø til at prøve. Da jeg så den på Steam-markedspladsen, der var sådan lidt, den her, den bliver simpelthen nødt til at se, hvad den handler om. Det ser for sindssygt ud. Og det er den her bad boy. Jeg håber, I synes, det er hyggeligt, de her review-agtige serier, hvor vi lige tjekker ting ud. Jeg bliver nødt til lige at sætte den lidt over jorden. Hvis det er rigtigt, så skal man cover det der, og så skal man show det her. Men jeg kunne ikke rigtig få terrænet til at match. Men den her. Oh my sweet baby. Mother effing Jesus. Holy storm surge. Bygget op omkring et fyrtårn. Wow. Bygget op omkring et fyrtårn. Der er skibsvrag, kæmpe vandfald, hejer. Det ser ud som om, at man er under vand derinde. Jeg har ikke prøvet den endnu. Vi skal på jomforrejsen. Den ser fuld. Og jeg mener fuldstændig sindssygt ud, den her. Jeg ved ikke, der var ikke oplyst, hvor mange timer, der var blevet lagt i den her. Men wow. Vi har ikke lukket publikum ind til den, fordi det er mig, der som æresgæst skal have lov til at prøve den her som den første. Bare køsystemet ligner, altså det er pirattema. Og det var jo også det, jeg kørte i min kæmpe store succesfulde park. Det var pirattemaet. Der er exit her, entrance her. Pirattema. Jeg tror, det er meget populært i Planet Coaster, pirattemaet. Wow. Ah, men det ser eddermame sindssygt ud, det her, mand. Jeg kan også mærke, min computer, den. Det kører flydende for mig, men jeg kan godt mærke, at mit optageprogram, det begynder at droppe lidt i frames. Mit optageprogram begynder at droppe lidt i frames, fordi der er så mange ting, der kører her. Der er mange ting, der kører på en gang her. Mine frames, de dropper fra 60 til 46. Der foregår mange ting. Lad os se. Der er langt op til fyrtårnet. Der er skibe her. Der er high gap.
Der er masser af vand. Det, den her, den kunne også godt blive kaldt Atlantis. Altså, det ville være fint for mig, hvis de bare kaldte den Atlantis. Og det er pirat-tema musik. Vi kan mærke stemningen. Vi kommer op til det enormt høje fyrtårn her. Vi kommer simpelthen ind i fyrtårnet ved lampen, eller pæren, eller hvad fanden det er. Oh, og så kommer det første drop. Vi kommer op igen. Vi kommer under vandfaldet. Nej, vi er der. Og det ser ud, som om der var fisk inden under vandfaldet. Her kommer vi ind, og der er hajer. Og der er koraller. Saltvandsfisk. Det ser helt sindssygt ud. Det føles... Nej, prøv at se. Under os. Det ser ud, som om det er sådan et... Sådan et vandhul. Det ser ud, som om der er sådan en slags tornado bare i vand. Det ser helt... Og der er torden. Vi kommer ind her til noget tang. Og saltvandsfisk og koraller. Wow! Skumsprøjt i søstjernen, mine damer og herrer. Kommer rundt her. Musikken passer perfekt til det. Endnu et kæmpe bølgesprøjt der. Det føles, som om vi er ude på et vildt hav her, hvor søgangen går helt amok ind igennem hajgabet. Og der kommer en blæksprutarm op der. Fantastisk. The Kraken. What? Og det er lavet, som om at banden... Wow! Der kommer en haj flyvende ind! Hvor er det episk! Hvordan har de lavet det? De fik hejen til at gabe ud præcist. Wow! Jeg håber ikke, frames'ne droppede så meget, at I ikke nåede oplevelsen, fordi at wow! Jeg bliver nødt til at prøve det igen. Jeg bliver nødt til at se mit favoritspot. Det er slutningen, hvor det ser ud som om, at rutsjebanen den går i stykker. Man kan se, der flyver træbjælker af sporet. Og lige efter træbjælkerne, de begynder at flyve af, og det ser ud som om, det hele banen går i stykker. Der flyver man ind i hajgabet, eller der er to hajer, der angriber ind. Der kommer sådan flyvende frem i billedet. Det ser fantastisk ud. Okay, nu er der blevet dag, så nu er den ikke lige så spooky. Men så kan vi måske bedre se detaljerne. Kæft, den er høj. Der til allersidst læg mærke til, at det ser ud som om, at banen den går i stykker. Der flyver sådan nogle bjælker op. Jeg ved ikke, hvordan de har lavet det. Der flyver træsplinter op. Også her. Og så kommer der bare hajer, der flyver ind i billedet. Det ser fantastisk ud. Det er bare, man kan se sådan et stormsystem hernede. Det ser virkelig sindssygt ud. Kæft, mand. Der er lagt nogle timer i den her. Jeg kan lide det. Rundt her. Wow. Og ned her. Og så kommer det... Så kommer det episke sted der. Der ryger træbjælker af. Der kommer hajer springende ud. Det er helt episk. And here we go, here we go. Mit favoritsted. Masser af splinter, der ryger ud her. Masser af splinter, der ryger af. Træet, det begynder bare... Og så kommer der en haj der. Double kill. Jeg elsker det. Wow. Jeg spiser lige nogle brændte mandler, mens jeg overvejer, om det er den fedeste forlystelse, jeg har nogensinde set. Det er næsten en skam, den ikke er pakket mere ind. Man kunne godt sådan, de der sådan tang-agtige ting, der er blevet sat herinde, dem her, dem kunne man godt måske beklæde den med. Den er virkelig sindssygt, den her. F, den er sindssyg. Fandme en banger forlystelse. Alright. Tusind tak, vi ser den her lidt korte og anderledes video, boys and girls. Jeg håber, jeg har nydt det. Vi ses i den næste video.